Velkommen til podcasten Sejl. I dag så skal vi snakke med Sanne og Troels. Og nogle af jer kender måske Sanne og Troels fra deres Facebook, hvor de skriver på en hel verden venter. Og Sanne og Troels befinder sig i fransk Polynesien, mens jeg selv sidder på Vesterbro i lidt forårsvejr. Og Sanne og Troels, tak fordi I vil være med. Jeg kunne godt tænke mig at starte med at høre, hvem er I? Jamen, jeg hedder Sanne, jeg er 43 år og mor til Sally Lou på 6 og gift med Troels. Og har jeg arbejdet 10 år på et amerikansk universitet i København. Ja, det er vel lidt om, hvordan jeg er, hvem jeg er. Ja, jeg hedder Troels, jeg er 42 år. Og ellers er der meget af det, der er det samme med børn, og hvem jeg er så gift med Sanne. Jeg er uddannet bådebygger, så har jeg ledet jeres sejlbåde, så har jeg været havnefod, og til sidst, før vi drog afsted, der var jeg værkfører på et bådværft i København. Så ja. Det er sådan set det, så har vi Sally Lou med, som er vores datter. Hun er nu 6 år, og var 3, da vi drog afsted. Så hun er ikke lige med i optagelserne her, men det kan være, at man kan høre hende i baggrunden, for hun er... Hun er gang med at sætte crew på plads. Hun er lige ude, hun er ved at opleve dem. Og lige nu så befinder I jer i jeres båd, og hvad er det for en båd, I sejler i? Det er en 43-fods stålbåd, som min far byggede for... Den blev færdig for 25 år siden, og egentlig er bygget med det formål for at sejle langt. Og den har også sejlet relativt. Vi har haft den i Middelhavet i mange år. Den har været lidt frem og tilbage der, og den har også været på vej til Afrika på et tidspunkt. Den kom den ikke helt ned til. Men i bund og grund, der, ja, det er en, han har bygget med for langtur for øje. Og den er blevet holdt godt ved lige i alle de år, og den er en dejlig båd. Meget dejlig. Stærk båd, ja. og god til de her ting, vi laver. Ja. Og jeg er jo lige præcis på langtur. Nu er I fransk Polynesien, men et åbent spørgsmål vil jo være, hvordan havnede I der? Prøv at tage sådan lidt tilbage til, hvor lang tid har I været afsted og sådan noget? Jamen altså... Da vi havde fået Sally, så spørger jeg Troels, om vi ikke skal tage ud og sejle jorden rundt. Og så siger Troels, nej tak. Det synes han. Så tænkte jeg, nå, okay. Og så går der vel et lille års tid, så kommer Troels og siger, jeg har tænkt over noget. Så, nå, hvad har du da tænkt over? Jamen, om vi skulle tage ud og sejle jorden rundt. Jeg tænker, det var da en kæft en god dag, Troels. Tænk, at du er kommet på den. Så begyndte vi stille og roligt at planlægge den tur. Og det resulterede i, at vi tog fra Danmark den 7. juli 2019. Og skulle egentlig have været hjemme her til sommer. Men blev lige fanget i lidt noget corona herude i fransk Polynesien, så vi er lige blevet et år forsinket. Men har ikke noget at klage over at være fanget herude. Nu har vi været her i 2 år og haft en forholdsvis stor legeplads fra Marquesas og helt ned til Selskabsøerne at lege på. Så vi har nydt det, men nu skal vi også videre. Ja. Ja, og det var bare at sige fremover. Ja, jeg var bare interesseret i at lige bore lidt i det her med, at du egentlig kom med det her forslag, Sanne. Hvad var din, hvad var årsagen til, at du kom med forslaget? Men nu er jeg jo, hvad jeg selv vil betegne som rigtig habil sejler på Ærøfærgen. Den har jeg været med flere gange, så jeg tænkte, det der med at sejle jorden rundt, det skal da prøves. Det kan da ikke være så svært, og vi havde jo den her båd stående. Og hvis man spurgte svigerfar lidt pænt, så kunne det jo være, at vi kunne få lov at låne den. Og så tror jeg, i bund og grund handlede det om, at,
at vi havde fået et dejligt barn, vi havde en dejlig lejlighed, vi havde begge to gode jobs, og der var absolut intet at sætte fingeren på. Vi havde det virkelig, virkelig dejligt. Men jeg kom også lidt til at tænke sådan lidt, hvad så? Hvad er der ellers derude? Men det var ikke fordi, der var noget, jeg ikke var tilfreds med, eller vi ikke var tilfreds med. Jeg tror bare, at jeg var mega nysgerrig på, hvad der ellers var. Og så synes jeg da, at det var en god måde at sejle rundt og se hele verden på den måde, og give vores datter den oplevelse. Og også som familie. Ja. Og Troels, du sagde så i første omgang, nej tak. Hvorfor kunne du finde på at sige nej? Nej, men der var... Det var fordi, jeg havde på det tidspunkt, der havde jeg ledet af at sejle en del år. Og jeg havde også sejlet langt, og jeg havde sejlet kort, og jeg havde sejlet masser af kraftsalage. Jeg havde sejlet alt muligt. Og så var jeg... Og så var jeg ligesom stoppet det, og fundet et job i land. Fordi at det er også lidt en rodløs, eller det er en anden tilværelse at sejle. Og det var jeg godt tilfreds med, og hyggede mig faktisk med at have sådan et mere stabilt liv. Og så kom konen og siger, at vi skal sejle jorden rundt. Og det er jo ikke så stabilt. Og en anden ting er, at som Sanne hun siger, det er, at hendes sejlerfaring, den lå på Aerofam. Og der er mange ting, man ikke... det er svært at forberede sig 100% til langtur. Fordi at... jeg vidste ikke, om Sanne ville blive søsyg, eller om Sally ville blive søsyg, eller om de overhovedet kunne lide det. Og der er det med langtur. Det er, at man kan ikke rigtig øve det i Danmark. Det var lige Sally, der kom løbende, hvis I kunne høre det op på dækket. Og... ja. På dag ned igennem skylightet. Men der er så... du kan ikke rigtig øve langtur, rigtig langtur på oceansejlads. Det kan du ikke øve i Danmark. Og jeg tænkte sådan, jamen vi kan godt gøre en masse forberedelser og sætte det hele i spil. Men jeg ved også godt, at hvis du kommer ud på oceanerne, og det bare ikke virker, så er det ikke den tur, vi vil have. De ting sat sammen, der var jeg sådan lidt, jamen, det er jeg ikke klar til. Det synes jeg ikke er en sådan lidt forkælet sagt. Jeg gad faktisk ikke. Nej. Så var det jo heller ikke din idé. Ja, så fik jeg jo idéen, og så var den skidegod. Ja, ja. Sådan er det nogle gange. Nej, det plejer at sige, at det tager ligesom et år, før jeg begynder at fatte tingene. Og så det gjorde det så også, ja. Og hvordan, altså fordi, jeg synes jo bare, det er rigtig interessant det her, og jer, der lytter med, der sidder sikkert også nogen, der er rigtig tæt på at træffe beslutningen, men ikke lige har taget sådan det sidste step. Altså, hvad er jeres tip der? Altså, hvordan træffer man den endelige beslutning? Det er der en dato. Ja. Det er simpelthen det, sæt datoen, og så er det det, man arbejder hen imod. Så er beslutningen taget, og så har man sagt det højt, og når man har sagt det højt og sat en dato, så banker bordet lidt. Så må man få knoklet igennem. Det var virkelig det, der gjorde det for os. Det var, at vi satte en dato. Og så var der også det, at der var ikke, altså, beslutningsprocessen for os, selvom den lyder lang. Når man er sejler, så er det selvfølgelig en stor ting at sejle jorden rundt, og man altid gerne vil. Så det var også sådan lidt, når endelig konen kommer og foreslår det, som aldrig har sejlet før, så kan man sige, jamen, det var ikke fordi, det var en sindssygt lang overtagelsesproces inde i mit hoved, før man skulle gøre det. Fordi jeg vidste godt, hvad vi gik ind til, og så måtte vi prøve det. Så det var ikke, jeg synes i bund og grund ikke, at vi havde særlig svært ved processen. Det synes jeg. Sande plade bare, og så gjorde vi det. Ja. Planen var, at vi skulle være afsted i 2020, og så skete der nogle jobmæssige ting inden for mit arbejde, og der var sådan forskellige ting, som, hvor det bare gav mening, vi tog afsted før. Og så sagde jeg til Trusen, hvorfor tager vi ikke afsted et år før? Ja. Der mente du ikke lige, at båden var klar, økonomien var klar, som at jeg lavede et fint Excel-ark og fortælle dig, at det er det. Og
så tog Troels faktisk røven på mig, og havde faktisk sagt sit job op, uden at sige det. Så det fortalte han så lige til min 40-års fødselsdag, holdt han en fin tale og sagde, jeg har faktisk sagt mit job op, vi sejler til sommer. Okay. Så jeg var i gang med at pakke ned og omrokere og det ene og det andet, så sådan kan man også gøre det. vildt. Det er selvfølgelig en, det har ikke været en svær proces, den her beslutning her for os i bund og grund. Nej. Men det, der har absolut været det vigtigste, det er at sætte en dato, og det er stadigvæk vores bedste råd til dem, der gerne vil ud og sejle. Det er, at man sætter en dato, og så tager man afsted på den dato. Ja. At det, der er en ting, der er sikkert med sådan noget sejlads her, det er, at man bliver aldrig klar. Aldrig. Altså, du står aldrig nogensinde og siger, nu har jeg ikke nu ved jeg sgu ikke, hvad jeg skal lave. Altså, og der kan du heller ikke, når du kommer afsted. Men det er jo bare en ongoing proces, og det må man acceptere. Så man kan blive så klar som muligt. Jo. Jo, og så... Det er sikkert et lidt slidt udtryk, som I måske har hørt flere steder, men det er jo det der med at sejle langt. Det er at fikse båden et smukt sted. Så der er ting, der skal laves kontinuerligt, ikke? Jo, oh, det er der. Det er specielt på en 25-årig gammel stålbåd. Der er forhold til god stand, som svigerfar har holdt den i alle årene. Det vil vi jo gerne bibeholde og hele tiden holde den ved lige. Ja. Så det gør vi også. Og forbedrer vi meget, altså der, man bliver helt sådan klogere på sådan en tur her, hvordan man får den bedste og nemmeste tur for os som familie, ikke? Så der er nogle ting vi har forbedret, vi har det også lavet, altså der er ingen, jeg er måske lidt, det kan Sande måske skrive lidt under på, det er at jeg er lidt den gamle skole med sådan noget langtursejlads, der er måske ikke grund til så meget. Altså, luksus. Det er, altså, Sanne, hun har jo, siden Sanne første gang satte sin ben på den båd her, der er sket en stor udvikling i komforten, vil jeg sige. Der var ikke engang ude at sidde sin lille numse på oppe i kopplet. Nej, altså det er... Jeg vil for eksempel... Jeg sejlede den her båd her fra og tilbage til Middelhavet og sådan noget. Der havde vi ikke Bimini, for eksempel, og der tænkte vi et lagen op, og det var fint og så videre. Så jeg vil egentlig ikke have Bimini, men jeg må da sige, det var da en meget god ting. Ja. og der er også, som Sande siger, der er også, altså bare sådan noget som hønder i cockpittet, det har vi heller ikke haft før. Nej. Og jeg husker første gang, min far kom ombord, Sande havde lagt en høn i cockpittet, der sagde, altså, det var da helt fantastisk. Nej, en god idé. Høj op, ja. Sidder man godt på sådan en. Altså. Ja, en god opfindelse. Ja. Altså, bare lige for at få det sidste med sådan på, i hvert fald de forberedende tanker. For jeg sad sådan og tænkte på Sally. Hvor gammel var hun, da I stak afsted, og hvad var jeres tanker omkring det? Jamen altså, vi flyttede på båden, da hun var 3 år. Hvor vi så havde et par måneder, hvor hun stadig gik i børnehave, men vi ligesom vendte os til at bo på båden. Jamen, jeg tror egentlig, vores tanker var, jamen, det, jeg tror faktisk, det som måske lidt kendetegnet ved os, det er, at vi måske ikke overanalyserer for meget, fordi vi kan alligevel ikke forberede os på, hvad der skal ske på 3 års jordomsejling minutiøst. Så jeg tror, at det vi havde, det var, at vi sørgede for at holde os opdateret med gode venner, der havde børn på samme alder, så vi også hele tiden var med, okay, hvad er det for niveau, og hvad er det, vi skal kunne se, hun skulle kunne. Men ellers så handler det for os rigtig meget om at vise hende verden, vise hende masser af sjove kulturer og nye mennesker og masser af natur og... Altså, vi tog afsted fra Danmark med en meget, meget, meget genert pige. Altså, hun stod mest bag ved mig. Hun var meget genert, og der gik ikke lang tid, så var hun i hvert fald ikke det mere. Og nu er hun jo bare, altså, hun taler jo stort set flydende engelsk nu, og vi har både skole, og altså, hun er jo mere vant til at se manta rays og stingrays end noget andet. Altså, hun har jo aldrig set en fladfisk, der er mindre end det. Så på den måde, så var det ikke, det var heller ikke, føler jeg, en svær beslutning.
Nej, men jeg bliver selvfølgelig samme tanker, som rigtig mange har, der tager uden børn. Hvad med andre børn, og hvordan skal hun trives og så videre. Det vi egentlig gjorde rigtig meget ud af, det var at skabe et rigtig godt miljø for hende. Altså en dejlig kahyt, hvor hun havde det godt og trygt og kunne lide at være. Hun har sit eget bibliotek. Ja, og en masse bøger, og det er sådan set... det var sådan set step nummer et. Og så alt det andet, altså så hun føler sig tryg på båden, og nu er det bare hendes hjem. Altså det er her, hun bor. Hun føler sig hjemme her. Og så er der det med venner. Og det er selvfølgelig, der er ikke... Karibien, der kan du finde en del bådebørn. Det tynder lidt ud i det, når du kommer herud lidt længere væk. Ude i stillehed. Men der er nogen. Men altså hendes vennekreds, den... ja, det kan være gården mellem 5 og så nogen 65. Af 60, ja, 75 år. Og det går rigtig fint, og vi kan se, når hun leger med andre og så videre, jamen det er fuldstændig uproblematisk. Ja. Det er godt. Jeg vil sige, og det plejer vi sådan set også at sige til folk, der spørger om, hvordan det er med sammen med børn. Altså det er faktisk, når du kommer der sted, så er det nok det, der bekymrer mindst. Ja. Det er børn, de adopterer her, så vanvittigt hurtigt. Ja. Og så er vi privilegeret, at vi er jo på første række til alt i hendes udvikling. Så vi er jo hele tiden med på, hvis der er sket noget, hvis der har været en dårlig dag, eller græn i løbet af dagen. Altså, vi er jo med til det hele. Ja. Vi er med til alle de små sejre, og alt, hvad der sker i hendes liv, hver eneste lille rokketand, eller lille skramme, alt er vi jo vidne til. Så på den måde vi er jo simpelthen så privilegerede, at vi kan være med også i hendes faglige udvikling, altså med at læse og matematik og alle de her ting. Der kan vi jo være med hele tiden. Ja. Ja, jeg synes jo også, det er det man hører, så det er dejligt at høre jeres erfaringer med det, fordi ja, det skal ikke være det, der er forhindringen i hvert fald. Nej, slet ikke. Slet ikke. Det er jo kæmpe jo. Og hvordan, altså når jeg nu er inde på sådan det her med, hvordan det rent faktisk er at så være afsted, og nu har I været afsted så lang tid, at jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan huske, hvad jeres forventninger var, før I tog afsted, men altså det her, hvordan svarer det overens, det liv, I lever nu, og den tur, I er på, i forhold til det, I egentlig havde forventet, da I tog hjemmefra? Altså jeg vil sige, da vi tog hjemmefra, der er selvfølgelig det turmæssigt og så videre, om det man oplevede, og hvordan man lever ombord. Men jeg havde også nogle andre ting, og det var, nu når Sanne havde foreslået det her, jamen hvordan, altså som fuldstændig grøn sejler. Ej, du havde et duelighedsbevis, ikke? Jeg havde et duelighedsbevis. og du kunne binde en pælstik. Og hvordan ville livet ombord være? Fordi at, altså når det er så grønt som det er, så er det også specielt, og så kan man sige, jamen, det var Sande, der foreslog, vi skulle afsted, så jeg havde jo altid muligheden for at sige, jamen du ville selv. Det er jo dejligt. Nu synes jeg, det er fedt at sejle i de her store bølger her. Du ville selv, så godt grønt ud, men sådan er det. Og det var noget, jeg tænkte over, før vi tog afsted, og tænkte, hvad nu, kan vi få det til at fungere? Kommer jeg til at stå med alting? Hvordan finder man balancen mellem, hvad man vil have gjort, og hvad der bliver gjort? Og hvordan kan vi, når der er så stor sejladsmæssig forskel, hvordan kan vi så få det til at fungere, uden det kommer til at blive sådan et boss i forhold på den front? Undskyld, jeg skal lige... Og det har været ret fedt at opleve. For jeg må sige, at Sanne har bare trukket læsset også. Altså der har været... jeg kan huske, vi kom ned til Portugal. Vi har også måttet lave lidt om på rollen, og jeg har måttet sande nogle ting, hvilket har været sundt. Jeg skulle vi kaste anker, eller tanker op. Jeg kan ikke huske, hvad vi skulle. Jeg tror, vi skulle tanker op. Og for vi ikke kommunikerede ordentligt imellem, jeg står nede ved roret, og Sande står foran.
Og det går sådan set lidt galt. Eller der sker ikke noget, men det bliver bare lidt en skidt optagning af det andre der. Der havde vi en fin snak om, hvordan vi fordelte rollerne. Så der Sanne, hun styrer for nu af, når vi tanker op, eller derfra. Og så tager jeg det op. Og det er sådan set det, jeg mener med, at mine forventninger, jeg var nervøs for, om Sanne, hun hoppede ind i det med, altså ligesom kunne tage ved og så sige, jamen, så har jeg ingen problemer med at styre. Så har jeg ingen problemer med det der. Så gør jeg det der. Og det er vi er nået nu til, at vi er et, og det er længe siden, vi er nået til det egentlig, at vi er et rigtig godt team. Altså, Sanne har styr på alt det tekniske, og lige nu var der ikke nogen andre, jeg ville have med, som, hvad kan man sige, som anmeld eller som gæst, fordi at hun har fuldstændig styr også på det tekniske, og er med til olieskift på motoren, og hvad der ellers er, altså rens bund, og vi er langt hen ad vejen, at vi på fuldstændig lige fod med alt det, der foregår på båden. Så er jeg måske lidt mere ind over vejret, Sanne er lidt mere ind over provianteringen. Men ellers, når der er... Det er lige så meget med interesse. Ja, jeg går virkelig op i vejret. Jeg synes, det er helt vildt spændende. Jeg ved ikke, om Sanne går helt vildt op i provianteringen. Jeg synes, det er helt vildt spændende. Og så får jeg den overbestemt, hvad vi skal spise. Ja. Men i bund og grund, så den der dynamik i familien om at tage afsted, den var jeg ekstremt spændt på, fordi man kan også nemt tage afsted, når erfaringsgrundlaget det er så vidt forskelligt. Kan man godt tage afsted, og så er det stadigvæk vidt forskelligt, medmindre man virkelig begge to har ja-hatten på og nærmer sig hinanden. Og det er virkelig lykkes, og jeg vil sige, jeg vidste godt, hvad jeg gik ind til. Sandet havde ingen anelse, men jeg synes, det var helt fantastisk, den måde, at du mente mere, du mente virkelig at sejle jorden rundt. Altså, det var med alt, hvad det indebar. Ja, og det er jo, altså, jeg tror nærmest, det har været en fordel, at jeg har været sådan helt blank på det der. Altså, ja, min naivitet har føler jeg faktisk borer mig noget af vejen, fordi jeg tror, hvis der er nogle af de her ting, jeg havde vidst på forhånd, så er det da ikke sikkert, at jeg synes, det hele havde været skidespændende. Men fordi at jeg er sådan lidt nøj, men altså, jeg tror lidt, som vi også opdrager Sally sådan lidt med Pippi Langstrømpe, det har jeg ikke prøvet før, så det kan jeg nok godt. Og det tror jeg sådan lidt den holdning, jeg har haft til det, at hvis vi skulle have skiftet nogle impeller eller et eller andet for det første, så skulle jeg måske lige finde ud af, hvad impeller var først, og så altså være med til at skifte dem. Men så har det bare været sådan, nå jamen, så gør vi det. Så finder vi en løsning på det. Eller hvis der har været noget på generatoren, hvor temperaturen er blevet for høj, så finder vi ud af, at vi kan tage en slange af og puste i den. Og, altså, så må vi jo prøve os frem. Og ja. Der har vi også bare været virkelig god til at lade mig komme til. Og forventet også, at jeg kom på banen. Så det har bare været, det har været nemt, og det har været en spændende rejse på det personlige plan som par, fordi det har været ulige til at starte med, og det er det jo på sin vis, når vi sejler, så er der én kaptajn, og det er udover Sally, så er det altså Troels, som styrer det, og det kan være for nogen, det vil være svært, at man skal tage, nu siger jeg, situationstegn ordre fra sin mand, og det har bare været det nemmeste, synes jeg, overhovedet, fordi der bare ikke været nogen tvivl om rollerne. Så jeg har siddet og suget til mig som sådan en svamp og bare få al den viden, som Troels har. Altså, jeg synes jo, at han er en fantastisk sejler. Så jeg har bare kunne lære så meget af ham. Det er jo en rollefordeling, vi har tænkt os at fortsætte med, når vi kommer hjem. Ja. Når vi nu kommer til at bruge hver for sig, åbenbart. Ja. Hvordan... Det har været fedt at opleve den opbakning, der har været. Altså, Sanne står sgu lige så meget med hænderne ned i lokum, som jeg gør, når det går i stykker. Jeg synes ikke, jeg står alene. Det synes jeg lige til at starte med, så der stod jeg måske lidt alene med udfordringerne. Men det er så blevet arbejdet ind, og vi har haft en god snak omkring det. Så det gør jeg ikke mere. Og det er virkelig, virkelig fedt at være to om båden. Og nu er Sally også ved at være så stor, og hun husker også mange ting, og hun påminder os om rigtig mange ting, så nu er vi snart tre om båden. Ja. Hvordan oplever du, Sanne, det her med, og jeg synes, det er interessant også at komme forbi det her med så at være kvinde i den her sejlerverden.
som ja, som deltager og skifter impeller og olie og så videre. Hvordan har du oplevet det? Jamen, men det er jo lidt sjovt. Jeg ved ikke, hvordan det er andre steder, men mange steder så har det i hvert fald været sådan, at det er trusesbåd. Så når vi sidder og snakker med folk, så er det jo, hvad har du valgt at udstyre, Troels? Hvad har du valgt at gøre, Troels? Hvilken rute har du valgt at lægge? Hvad for noget sejl har du på din båd? Og så tror jeg på et tidspunkt, jeg sagde, prøv at hvis det kun er din båd, så tror jeg sgu heller ikke, jeg gider at betale det. Fordi det er sjovt, det er hele tilgangen. Det er, ligesom om nogle gange jeg følte, jeg var sådan noget stykke pynt, der sad ved siden af, jeg faktisk ikke havde en holdning til noget som helst. Så det har jo provokeret mig helt vildt, og det har jo også et eller andet sted nogle gange gjort, at så har jeg jo blandet mig netop i snakken og sagt, jamen altså, hvorfor har du ikke skiftet de impeller? Der har du overhovedet kigget på dem, eller man kommet med nogle idéer om, hvad folk kunne have gjort, og så sat mig lidt ind i nogle ting, så jeg kunne være med i snakken, men det er sjovt, det er på en eller anden måde, så er det bare den her mandeverden, jeg har aldrig oplevet, at jeg er blevet spurgt om, hvad for en sejlføring vi har tænkt os, eller vi har brugt, eller hvad for noget, hvorfor vi har valgt en to-taks påhængsmotor i stedet for en 4. Altså, der er aldrig nogen. Altså, så er det mere med, hvad for noget proviant jeg så har købt, eller hvad for noget brød jeg bager. Så det synes jeg er ret interessant og utroligt brugt. Det kan vi da godt sende en opfordring afsted, så. Det kan man jo tænke over næste gang, man som sejler spørger om et eller andet, lige at være lidt mere inkluderende der. Så. Det vil da være super. Ja, ikke? Bare de ikke spørger mig om proviant. Ja. Og brød som bag. Man fornemmer, at det er en mandsdomineret verden, og det er det også langt hen ad vejen, fordi det er jo måske også en mere atypisk historie, at det ligesom er konen, der har det til synland, den drømmer om at sejle jorden rundt, og så får sat det i værk. Det er, som oftest hører man det den anden vej rundt, og så er det måske også klart nok, hvis det er den anden vej rundt, så er det der interessen, den ligger. Ja, ja. Så her der har Sanne jo selv valgt, at interessen skal ligge ved hende, så jeg skal bare have det overstået. Du skal bare hjemme i land. Nej, det er rigtigt. Ellers så forventninger, sådan, hvis man skal tage det kort, som du spurgte om før med selve rejsen, så synes jeg, det er over al forventning. Altså, der er selvfølgelig rigtigt. Man skal ikke tage fejl af, at man tager også hverdagslivet med ud på havet. Men altså, vi tog afsted, da vores liv var et rigtig godt sted. Så og det er det stadigvæk. Så vi ikke taget afsted med sådan nogle udfordringer, hvor vi tog ud for at redde et eller andet, eller gøre et eller andet, eller vi ikke har lyst til at komme hjem, for vi har absolut lyst til at komme hjem, og glæder os også til at komme hjem. Så egentlig forventninger på den vis er bare, at vi er blevet ved med at ride på en, synes jeg, en rigtig god bølge. Og stederne, man er, de, især her i Stillehavet, det skuffer jo på ingen måde. Nej, det er faktisk så tyrkisk vandet, som man ser på postkortene. Ja, det er stadig, du ikke behøver filter på din telefon. Og livet med Sally ombord, det har også gået over alt forventning, synes jeg. Jeg synes, det har været fantastisk at følge hendes opvækst. Jeg kan blive sådan helt rørt nogle gange, når man sidder i en stille stund for sig selv i cockpit eller et eller andet, og få lov at få den her gave med min familie. Altså, jeg har da gjort mig nogle tanker, inden vi tog afsted, omkring det der med, at vi skal være meget sammen, og altså, vi er jo sammen 24-7, og hvordan er det så? Man kan blive helt rørt over, at det er så nemt, som det er, at være så privilegeret at se sin mand og sit barn hver eneste dag. Altså, det synes jeg virkelig er fantastisk. Og ja, så som Troels siger, selvfølgelig følger hverdagslivet med. Altså, det er jo ikke, fordi Troels bare på magisk vis er begyndt at samle sit vasketøj op. Altså, det ligger også stadigvæk også her på gulvet, ligesom det gjorde derhjemme. Og det er jo de ting, der følger med. Det er jo hverdagen. Ligeså vel, som jeg glemmer nogle ting.
så er det hverdag. Og det, jeg tror, det skal man bare huske, at det er også her. Det er bare på mindre plads. Jeg vil sige, hvis man tager på et langtur sejlads for at ændre sit liv på, altså hvis man er utilfreds derhjemme eller et eller andet, så er det nok det mest også, man kan gøre, fordi man er altså sammen 24-7, og der er ingen plads. Og man er tættere sammen end nogensinde, så det skal fungere, før man tager afsted. Ellers så tror jeg simpelthen ikke på det. Men det er forventninger. Det er jo, jeg synes ikke, der er noget, hvor vi har altså, jeg synes, det er ledet op til alle de forventninger, der har været. Jeg vil sige, selve rejse, altså kultur og lande og øer og steder og destinationer, det har fuldstændig blown my mind. Altså, vi har mødt altså mennesker, der er så søde og rare og gavmilde og oprigtige. Altså, vi er blevet beriget med venskaber, altså, som vi vil værdsætte resten af vores liv. Ja. Og det er noget af det mest unikke ved sådan en tur her. Det er at gå ind og så give sig selv hen til folk, som står med en flot blomstergræs eller andet, men give sig selv hen til at sige, vi vil rigtig gerne lære jer at kende. Og så det, man så får tilbage igen, er bare helt unikt. Og så er der også, okay. Den måde, vi har valgt at lave vores tur på, det er en familietur. Og så har vi venner og familie ude. og det er ikke sådan, vi laver ikke, som mange gør, vi laver ikke togter eller laver alt. Altså hvis folk er med herude, så er de med på vores tur. Og det gør også, at vi godt kan lægge os stille nogle gange og sige, nu bruger vi. Så blandt andet op på Nuku'iwa på Marquesas. I Marquesas, der valgte vi at ligge 5 måneder i en bugt derop. Og simpelthen for at blive en del af livet, lokallivet, og sende Sally i skole. Og det var simpelthen noget af det mest fantastiske, vi overhovedet kunne gøre for os, altså for os som familie, og blive en del af den kultur deroppe. Og jeg sidder faktisk lige nu her i Kahyt, og kigger på Sallys klassebillede op fra Nuku'iwa. De var så heldige at skulle tage klassebilleder også, da hun var der. Og bare det at være 5 måneder samme sted, og blive en del af hele... Det lokale hverdag. Og... Ja, vi gik til Baka, som det hedder deroppe, som er sådan en kano. Og Sanne, du gik til rigtig mange ting. Du gik også til trommer. Du gik også til noget aerobic. Du gik også til noget vanaerobic. Ja. Og du gik også til noget yoga. Og det var faktisk første gang, vi havde sådan en rigtig uenighed om, at nu, i hverdagen, om at nu synes jeg faktisk, Sanne, hun gik til for meget. Jeg vil også have lov til at lave noget. Så hun måtte simpelthen skære lidt ned. Ja, så måtte jeg droppe vanaerobic. Ja, men altså, det var det hele det, jeg var ude at fiske med lokale fiskere, og vi var på gedejagt oppe i bjergene, og vi var blevet kørt rundt på øen til alle mulige steder, hvor du aldrig nogensinde ellers ville komme ind i deres forskellige, ja, de forskellige steder, de har oppe på øen. Og altså, det resulterede også i, at de holdt jo en fantastisk fest for os, da vi endelig sejlede derfra, med lokale danse og blomsterkranse og masser af lokal mad. Og... Ja. Ej, det var helt, helt fantastisk og meget rørende. Så det der med, at vi har en familietur, hvor vi kan vælge at ligge stille, og vi ikke får nogen ud, hvor man tænker, at de skal jo også nå at opleve noget. Det gør vi, hvis vi har lyst til det, og det er virkelig en stor gave. At vi selv fuldstændig selv bestemmer tempoet. Ja. Det er fantastisk. Hvordan har det været at være afsted, og så tænker jeg, I er jo også væk fra venner og familie og sådan nogle ting. Hvordan har de reageret? Jamen altså, vi er gudsbenået med fantastiske familier og venner, som da vi kom og sagde, at efterhus er jorden rundt, altså vi sprang jo bare til, at vi vil gerne med, og vi vil gerne besøge jer, og hvor lyder det fantastisk, og den vildeste opbakning. Så vi har været rigtig heldige, at både familie og venner har prioriteret
og deres ferie og deres økonomi og komme ud og besøge os. Så vi har masser af gode venner, der har været ude, og vi har masser af kontakt. Jeg har sådan en Facebook eller sådan en messengergruppe med nogle veninder, hvor alt, også alle hverdags ting med, at der er en af ungerne, der har skoldkopper eller et eller andet hjemme. Altså jeg er med i det hele, så jeg føler, at jeg er lige så stor en del af den vennegruppe stadigvæk. Og så er interessen for vores tur rigtig stor. De har virkelig bakket op, altså vores familier. Altså jeg er meget tæt med min søster, og Troels er meget tæt med sin bror. Og da vi kommer og siger, at vi smutter lige tre år, som så bliver til fire år, var der bare fuldstændig opbakning. Ja, selvfølgelig skal det. Nej, for lyder det fantastisk, og det er lige jer, og vi skal nok holde skansen herhjemme. Og så der har været fuld opbakning. Og det er jo også, altså som Troels og jeg også tit taler om, at hvad er det, der er sværest på sådan en tur? Og det er, når det er svært derhjemme. Når tingene er hårde hjemme, så er de hårdest herude, fordi vi er så langt væk og så magtesløse og kan ikke gøre noget andet, end vi kan lytte eller vi kan være opbakende. Men vi kan ikke være praktiske hænder. Vi kan ikke støtte op på den måde. Og det, der har det altså, der har været også haft nogle udfordringer, både med Troels og Svare, der gik bort på, mens vi har været væk. Hvor ja. Vi var fanget og ikke kunne komme hjem til hverken et farvel eller en begravelse. Og jeg har selv en mor, der er gået fra at være fuld vigør til at nu sidder på et plejehjem. Og så det har været nogle hårde processer. Og der er det godt nok guld værd at have familie, som vi har derhjemme, som står for alt og på intet tidspunkt har brokket sig over det. Der er ikke noget pege en finger af, nu kan I godt til at komme hjem, og på ingen måde. Det lyder jo bare fantastisk, ja. Og noget af det, der er vigtigt, det er, at man faktisk måske tager de lidt hårde snakke, før man tager afsted. Og ligesom finder ud af, om det er okay, fordi det er virkelig hårdt at være den, der sidder derhjemme, når der sker ting. Ja, jeg havde de der snak med min søster om, at hvis der skulle ske vores mor noget, om hun var okay med, at det kunne jo være, at jeg ikke kunne komme hjem. Og hun var bare hjemme. Det måtte vi tage, hvis det kom dertil. Og hun bakkede fuldstændig op om vores tur. Og hende og hendes mand, min søde svoger, de har virkelig, virkelig gjort alt, mens vi har været væk. Og Troels bror og svigerinde har også bare bakket fuldstændig op og stået for alt. Så vi havde de her snakke. I håb om, at det aldrig ville blive en realitet. Det er så blevet. Så derfor var det rigtig godt, at vi havde de snakke. Fordi ja. Det er nogle af de ting, man nok skal gøre så lidt klart. Det er, at livet går altså videre derhjemme også, på godt og ondt. Så det, jeg havde også nogle veninder, jeg snakkede med om, at der måske er også en chance for, at nogen kan blive syge, og hvordan forholder vi os til det. Og ture tage de lidt hårde snakke, det har altså gjort, at der har været helt rene linjer ved at tage væk. Og det har også givet os noget ro ind i, fordi det er svært at være væk, når det brænder på. Ja, ja. Og det er også nogle gode vinderne. Tips. Ja. Ja, det er præcis. Så det er helt klart det sværeste ved at være afsted. Det er ikke vejret, det er ikke alt muligt andet. Det er, hvis det er svært derhjemme, så er det virkelig svært herude. Men altså, ja. Man må jo sige, at både internet og satellitforbindelser osv., de er jo efterhånden blevet så gode og til at have med at gøre nogenlunde økonomisk, at vi har muligheden for at kontakte derhjemme. Ikke? Også når vi er ude med det. Og nu ligger I så i Fransk Polynesien, og I siger, I ligger og venter på et vejrvindue, og I vil blive ved et års tid længere, end I havde planlagt. Hvad er planen videre herfra? Hvor længe bliver I ved? Jamen, vi bliver ved indtil... Til VM. Så, ja, det, vi skal hjem sommeren 23, der skal vi være i Danmark igen med båden.
Og det er der flere grunde til. Selvfølgelig økonomiske grunde, det er en ret stor grund. Der er også, at vi også gerne vil hjem. Og vi har også familie hjemme, så vi glæder os til det. Og så er det også, at Sally når et niveau af det anden klasse. Ja, der er vi lovstå. Af den anden klasse, der kan vi prøve at spille undervisning mere. Nej, hun skal også, vi er meget bevidste om, at hun skal hjem og i skole, og nu har vi lige snakket om venner. Ja, vi har lige snakket om venner, og både Sanne og jeg har venner, der går helt tilbage fra meget, meget tidlig barndom, og virkelig gode og tætte venner, og nu har vi valgt det her for Sally, at hun har været ude at rejse, og det har været skide godt, men hun skal også hjem og få de relationer, hun skal bruge, og forhåbentlig tætte, meget tætte relationer, så vi vil gerne, vi glæder os til at komme hjem, og det betyder også, at vi skal have lidt mere fart på nu her, når vi starter, men det er også, jeg vil sige, det har også været lidt, altså, nu har vi ligget i Fransk Polynesien i 2 år, og det er jo ret vildt at bo i Fransk Polynesien i 2 år, det har jo været fantastisk, men vi er også klar til at komme videre, og vi glæder os sådan set til, at eventyret, det skal fortsætte. Nu skal vi snakke noget andet end. Ja, kom vi ikke. Så helt gerne, ja. Men vi glæder os til at komme. Altså, vi skal også videre, det Fransk Polynesien er ekstremt nemt at være i, og det er meget, meget smukt, og altså, der sygehusvæsenet virker, infrastrukturen virker, det virker herude, og det er nemt at sejle, og du sejler simpelthen i paradis. Ja, det er fantastisk. Ja. Men nu har vi også været her, og nu skal eventyret fortsætte, og nu skal vi ud og opleve noget nyt. Så vi håber, at vejrvinduet holder, og vi kan stikke af lørdag mod Fiji. Ja, det er i overmorgen. Det er i overmorgen. Der kan være, at vi lige skal have problemet til. Og så tror jeg, at vi sådan forsøger at runde en lille smule af med måske at lægge en lille cliffhanger ud, fordi det vil sige, at I har et stykke foran jer også, og jeg ved også, Troels, at du er over gennemsnit interesseret i vejr. Og det kunne godt være, at vi kunne lave en snak igen på et senere tidspunkt. Vi så kunne lige vende tilbage til hvordan I kommer fra Fransk Polynesien mod Danmark, og hvordan I klarer det her med vejret, ikke? Det lyder som en fin aftale. Det giver sig angst. Så jeg vil... Jeg vil sige mange tak, fordi I vil deltage. Jeg ved ikke, om der er et eller andet sådan afslutningsvis, jeg har glemt at spørge jer om, eller I lige vil have sagt. Det ved jeg ikke. Kom afsted til jer derude, der drømmer om det. Det er det hele værd. Ja, det er virkelig, det er virkelig fedt og dejligt, og det er fantastisk at rejse som familie. Ja. Jamen, den opfordring er givet videre. Tak fordi I vil være med, og tak til jer, der lytter med, og vi snakkes ved. Hej hej.